Det, der vil sige at være ensom, det er, at man ikke har nogen venner. Det kan være, at man ikke har noget, at man ikke har noget familie tilbage. Når man har mistet hele sin familie, jeg mistede min storesøster i 97. Det blev det sidste ben, sagde jeg ved det. Hvis man ikke har noget venner eller sådan noget, så kan man godt føle sig ensom. Hvis jeg får mandlæs, så kan man godt føle sig lidt ensom. Så kan man få ondt i maven. Man føler sig helt fortabt. Altså, jeg får selv ondt i maven. Jeg har været ensom og har bare ikke synes det hele kunne være lige meget, hvor jeg bare havde brug for, at der var nogen, men det var der bare ikke. Altså, jeg har jo boet for mig selv, hvor der ingen hjælp jeg kunne få, eller nogen at snakke med om tingene. Så derfor har det været rigtig, rigtig svært, når man er ensom. Man kan være ensom, hvis man er alene hjemme. Man får det sådan underligt i maven. Jeg tror, det er meget forskelligt til person til person, hvad ensom betyder. Men mig synes jeg, ensom, det kan godt være, hvis man er sker sammen med masser af venner, og ingen sådan rigtig snakker til en, så kan man jo godt føle sig lidt ude af flokken der, og det kan jo godt fortegne sådan ensom. Men det, jeg føler mig mest ensom i situationer, det er altså nogle gange, hvis jeg ser mine kammerater, og de er sammen med deres kærester, det, og jeg står der sådan den eneste, der faktisk ikke har en kæreste, der kan man godt føle nogle gange, at man ikke har en kæreste, der kan man godt føle sig rigtig meget ensom. Jeg føler mig nogle gange ensom, fordi at jeg har ikke nogen venner, der bor på min gade. Så jeg kan jo ikke løbe som de andre kan. Noget af det værste, jeg ved, er de store højtider som jul, påske og pinse. Men der er man ensom. Jeg er i hvert fald meget tom indvendig, når jeg er helt alene. Man kan godt være ensom sammen med andre på det grundlag, at man føler sig holdt udenfor. En gang, hvor jeg skulle på et diskotek, og så fordi jeg ikke var normalt fungerende, så blev jeg bortvist hver indgangen. Jeg følte mig rigtig ensom, da jeg blev bortvist. Fordi selvom man ikke er normalt fungerende, så kan man godt komme ind på et diskotek alligevel. Det føles nederen. Man føler sig trist. Jeg føler mig i hvert fald trist og nogle gange ugyldig og ikke er noget værd rigtigt. Det er den følelse, jeg har tit, hvis jeg er ensom. Da jeg gik i folkeskole for mange år siden, der blev nogle gange drillet af nogle bestemte, nu vil jeg så ikke nævne nogle navne, men der følte jeg mig i hvert fald ensom i hvert fald. Jeg gik i fjordskolen før. Der var mange, der gik en drill med at have sådan en dum ben, som jeg havde. Og det kaldte mig for grim navn, og nu kom jeg af spadserkim til byen. Og sådan bruger jeg rimarkere og jo, fordi at jeg er jo som jeg er. Nogle gange, der ringer jeg til min søster, og så siger jeg, at nogle gange er jeg ensom, og så græder jeg. Hun hjælper mig med at finde nogen, jeg kan lege med, og så har jeg det godt igen. Det, hvad jeg gør, når jeg er ensom hjemme, der sætter jeg en CD på. Så kan man synge med, og så er man ikke så ensom. Tager kontakt til sine venner og siger, hallo, nu er jeg altså ensom. Nu vil jeg gerne lige snakke, hvor du sidder. Tag byen eller være sammen med familien, anskaffe et dyr. Så har jeg anskaffet for mig faktisk en hund og et marsvin. Man kan have nogle gode netværk, bibelkreds, hvor man hører noget
godt i kirke. Altså komme ud og være lidt mere sammen med andre, være sammen i sin familie, være sammen i sine venner. Lidt mere af det, og snakke med dem, så bliver man ikke ensom.